Goddag YouTube. Velkommen til denne Just Cause video. Jeg vil starte med Just Cause. Jeg tager lige den her med, så der ikke bedre kan høre mig. Ja, jeg vil starte den serie med Just Cause. Det er det med Just Cause, jeg har spillet lidt på. Nej, er det mission? Nej, det er bare strong. Vi skal klare han missionen. Ja, det var det, hvad der var over til. Så hvis jeg har lidt på derovre, så kan jeg ramme til det bane. Yes, så nu er det racer derovre. Wow. Yes. Let's go somewhere så kommer jeg ud på den gamle. I hvert fald ved, jeg laver det på den. I hvert fald så, velkommen til den nye kanal. Det er mig og Jonas. Det er det slet til den tid. Jeg er i hvert fald gamet lidt på Just Cause, og jeg skal lige sætte en timers her. I hvert fald vi rejser over til den anden side af det derovre, og jeg ved godt, at det må du få et af de udkuffer. Hello, Benji. Welcome to Data. Oh, you're right. Hvis der ikke er nogen, som kender Just Cause, så er det et spil lidt ligesom GTA, hvor du er en mand, som over i det sydasiatiske kan afhøre det. Det er sådan et lidt hæftigt spil. I kan se, at han har gribet på og faldskammer det hele. Sådan lidt awesome parkour, duty ved. Det er ligesom PewDiePie's video. Nu spørger jeg PewDiePie. Altså jeg havde en tidligere kanal, men det gik så lidt. Den gik konkurs, kan man vist godt sige. Så jeg tror det er den, jeg vil prøve at komme langt på. Og underholde jer, folkens. Og jeg vil fortælle lidt om nogle af de spil, jeg vil spille. Det bliver nok sådan lidt Minecraft, lidt Tekken og Just Cause. Omsimulator. Måske, hvis der ikke kan få dem sammen, så kan det måske også være, at de kan få noget fusion. Så skal jeg i hvert fald lige blive lidt bedre til det. Jeg vil glemme. Vi racer derovre. Wow. Jeg skal lige få min stemme. Min skækkede stemme nu. Men altså, det er min stemme. Woohoo! Yeah. Bit one's on over there. You just have to land, bitch. Vi kan godt finde en vej, så tager vi en bil. Det er faktisk en bil. Jamen altså, hvis jeg sådan set bare lidt, så har jeg haft det, så tænkte jeg, hvis jeg lige set det gamings
hvordan lave gode YouTube-videoer, så tænkte jeg vil faktisk gerne prøve det. Så det er det, jeg gør nu. Så det er jeg skulle have fået min inspiration fra. Yes. Ja, lige nu der sidder jeg sådan lidt tænkt over, at kanalen nok. Bits. We're racing over the mountains. Ouch. Men tilbage til Just Cause. Det er faktisk, altså, du er en lidt overpowered mand, som skal redde den høje, den er blevet overtaget af. We have a visual. Requesting backup. Der fik jeg med efter mig. Nu vil jeg lige skride lidt. Wow, de skyder. Der er den der herovre. Heartbeats. Det kan jeg derud. Håber du kan svømme. Altså, jeg kan fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Jonas. Jeg er 11 år. Fra Danmark. Ja. Dude, der er med at lave YouTube-video. Hey, kan jeg låne din bil? Ja. Hey, du var ikke mig. Det var ikke mig. Det var John, der sad ved siden af mig. Nu kan jeg godt gå væk fra det. Du skal ikke skyde efter mig. Up-road mountain! Så kan vi jo kravle derop. Kan vi tænke der. Vis vores kunder YouTube. Hvorfor sidder du med lukket? Jeg filmer til YouTube. Men der er muted mikrofon. Ja. Nej! Jo, klokken er 9:30. Ej, det er ikke. Nu YouTube, jeg tror lige, vi vil flyve herhen. Det blev nok en lidt kedelig video. Det var bare kanalopstart. This video just started, but We're here. Engage. Let me get past. Flyver lige ned. Så laver vi en god landing. Altså, jeg ved godt, at det her spiller, der hedder han Scorpio, men jeg synes simpelthen, at han skal gå under navnet Josh. Så mig og Josh, vi takker af. Lige når vi er landet. Det var Hundrup, der takker af.